Vi er i dag i Agrolabs nye hovedkvarter i Nørre Aaby, hvor vi står i en af væksttunnelerne. Mit navn er Rasmus Grønning, og jeg er uddannet molekylærbiolog. Jeg har arbejdet 2 år ved Agrolab og får lov at arbejde med ny teknologi og udvikle nye metoder og kvantificere effekten af forskellige gødningsprodukter eller biostimulanter. En biostimulant det er et produkt eller en mikroorganisme, som styrker plantens naturlige forsvar mod svampesygdomme, skadedyr eller stress. Agrolab er en virksomhed, der tester pesticider og plantebeskyttelsesprodukter og gødningsprodukter i forskellige afgrøder. Vi skal teste forskellige produkter fra TurTurf. Et af produkterne det er TurTurf BioTurf Stimulator, et andet det er TurTurf BioActivo Plus. Vi har her 140 tomatplanter, som bliver behandlet på 7 forskellige måder. Den første behandling er en ubehandlet, hvor vi sørger for, at der ikke bliver brugt nogen produkter, og som bliver behandlet præcis ligesom de andre behandlinger. Det er for at have et sammenligningsgrundlag. I de næste behandlinger der har vi forskellige produkter, som bliver tilføjet til tomatplanterne på 2 forskellige måder. Den ene måde er, at vi sprøjter det på bladene, og den anden måde det er, at vi vander det direkte ned i jorden. Indtil videre så har vi kunnet dokumentere, at de tomater, der er blevet behandlet, de vokser hurtigere end dem, der ikke er blevet behandlet. Vi vil gerne kunne dokumentere, at de her produkter de har en positiv effekt på planterne. I Agrolabs registreringsafdeling der ser vi en øget interesse, både politisk og i industrien, for at få registreret de her gødningsprodukter, så man kan få lov at bruge dem. Vi har ikke påvist nogen planteskadelige effekter af produkterne.